Ja, du skal lige se, vi har masser af flot kandidater. Vi skal have dem ind alle sammen. Nej, kom ind og røg sig. Jamen, må jeg blive på nogle mandler eller et eller andet? Ja, det siger vi ikke. Nej, så kan I samtidig måske se, hvad det er. Og så kan jeg godt lige lave noget, der er lidt fjollet. Ikke? Sådan lidt byggebiksen for børn, hvor de kommer med deres legetøj og putter og smagsprøver og cremedage. Hvad med dig med kameraet? Skal du have det over? Nej, så. Ja. Julie. Ja. Tak fordi vi måtte gatecrafte. Ja. Det vil gerne sige tak for en mand. Og så kom. Skal I have en? Jeg plejer jo at sige til dem, at de skal have kørepose. Nej, vi må hellere sige at komme derned af. Det her er Lars Barfri. Ja, det er Lars Barfri. Ja. Det er blomsterhandleren, som leverer til Løgnersom og Halvdagen. Ja. Du ringer bare, hvis du skal bruge nogle blomster. Jamen, det skal jeg nok. Men du har nogle hoteller i København. Ja, det er også. Efter valg, præcis. Ja, der leverer vi alle deres blomster. Hvis ikke engang I leverede det, så der vidste jeg godt, at I skulle derind, fordi det var hele vejen fra den anden ende. Grønt, det hele. Ja, og det vil jeg gerne. Det var lidt. Ja, det var lidt. Det var lidt. Han hedder Peter Klar, og det er hans farfod. Det er ham. Tak for det. Det er tak i lige måde. Så ja, det var vist, som det skulle være. Det bliver ikke flot, det bliver skide flot. Ja. Det her, det er en blandt de fem højst profilerede ekspertisforretninger i Danmark. Nej. Men altså, jeg har jo lovet så længe. Altså, det var, jeg har jo lovet også Ole Espersen og dem alle sammen. Jeg er jo gammel, vokset op med Line Espersen. Nå. Så jeg kan jo ikke tillade mig at gøre andet. Nej. Så får jeg noget med familien i Jylland. Det er jo ordentligt. Ha' det godt. God tur. Ha' en god dag. God tur. Ha' det godt. Ha' en god dag. Hej. Du ser noget, der er langt bedre i området end andre. Så kan du se en arbejde, og der er kun 6 indgår, der har fundet en historie. Og det gør, at man til en historie af Danmark, som gør, at det er ikke bare er sådan, at de bliver brugt det. Og så folk kan lide de samme ting. Men jeg har ikke noget med den gamle stil, der gør det. Den her forlagt i en lille smule fald fra efterslaget. Og det er der, vi kan gøre en forskel, ikke? Ja.